Hej. I morgen, lørdag den 10. august, så har jeg fået æren i at udstille hos Thomas Andersson på hans skulpturskole. Og jeg har fået lejlighed til at udstille i et lille byg her, der hedder Det Andet Galleri. Og det jeg ser nu her, det er sådan en assemblage, som er sammensat af forskellige fundne materialer. Og jeg går nu ind og viser resten af sagerne. Det er vinterakvareller, det er fotogravyrer, og det er nogle reliefagtige ting af fundne ting og sager. Og ætsninger, nogle motiver fra nogle år. Og det er nogle sort-hvide ting her i ætsning og litografi. Og på den væg her er det 2 stykker træsnit. Så velkommen alle sammen. Og det er jo både en keramiker, der udstiller, og en maler foruden verden, Thomas Andersson, der har været så venlig at invitere. Så det bliver en rigtig god dag i morgen. Hej.